Jeg er simpelthen snart træt af at se på alt det her pink. Hvad med andre? Jo. Jeg synes, det er meget pænt. Synes du? Synes det er forfærdeligt at se for. Pink. Hvad skal du? Det må godt være på loksene. Energy. Power. Hvad må gerne være på loksene? Pink. Pink. Så er det 99, ja. Independence may manifest after someone was destroyed. Welcome to the future. Men det kræver bare sådan en dør. A pity you are too late to stop it. No one can stop me now. Salama Ashalanore. Let us see how your nerves hold up against the darkener, Thaladroid. 4, 3, 2, 1. Prepare yourselves! Hvor fanden er der hurtigt? Ja, jeg skulle til at sige det. Det var Threat Farmbone. Åh, det var Threaten, okay. Jeg synes heller ikke, den gik over på ham. Men det kan ikke være mig, der tager Threat med 6 score damage. Nej, den gik, den var efter Etanic, og så var den efter Bronze lige efter. Men den... Bronze regarer, fuck. Stop damage. Ja, stop damage, den skal dø ned i bunden. Få den helt ned i bunden, før jeg skyder på den. Kom on. Yes, kill. You have persevered against some of my best advisors. But none can withstand the might of the Bloodhammer. 4, 3, 2, 1. Lord Sanguinar. Blood for blood. Dombarco. Godt, pas på, Pytte. Jamen, jeg skyder ikke på mig. Så lige slap af her. 4, 3, 2, 1. The Sindorai reign supreme! Pakko. Well done. You have proven worthy to test your skills against my master engineer, Telonicus. 4, 3, 2, 1. Anarala Ballore! As you see, I have many weapons in my arsenal.
Jeg kan lige på boom, den er om oven i range. Eller, vil lige. Den lige herovre. Det er bare den multishot af den vej der. Aggro. Husk at komme op på plateauet nu her, når de dør. Yes, plateau, kom så, stjerne. Stå her, stå ved blå. Ikke for tæt, du kan godt gå ud, Wolf. Du kan godt gå ud. Her, jeg skal bare lige have smidt staff, debuff på alt. Nu fair ward på, whoops. Ja. Prøv at se, hvor meget tid vi har, altså. Fucking meget damage, hvor gør det stille og roligt. It would be unfair to make you fight all four advisors at once, but four, fair three, treatment was two, never shown to my one. Beam. I'm just returning the favor. Kom. Den er på uopnåelig. Hero, kom. Restraint. Jeg mener, pas på akvaren på min. Den er på mikrodot. Og nu fuld skrue. Stadig mikro. Uopnåelig. Leadman. Vil lige passe på? Ups, han er færdig, så pas på nu, ja. Og leadman stadig. Uopnåelig. Ja, en freeze, der har et fjerde. Og så lige pas på mig. Jeg kommer. Lad være med at komme for tæt på mikro eller byttes. Og restrain, du smider din på Wolves, ja? Ned med byttes, og så er det ham der... Sanctuary'en der bagefter. Dræb ingeniæren først. Dræb ingeniæren først, lige så kan Boops gå ind på bossen. Okay. Der er 30 sekunder til næste fase. Med den damage vi har, der kan vi godt nå at dræbe begge to. Boops, du går ind på bossen med det samme, så du står klar. Ja. Jeg har først interrupt. Godt. Kommer fair nu. Lad nu være med at stå for tæt på. 20 sekunder til 15 til skift. Det plejer at komme lidt før. Ja. Spred jer hen over plateauet. Kom nu, flyt jer fra det der i gulvet, og så spred jer. Og pas på den første fugl. Dræb fuglen. Hej. Bam og agro. Flyt jer nu fra den, eller så dør I. Og Malaise, I skal huske ud på fuglen, ja. Hvis fuglen tager dig på platformen, nu vil det være nice. Ikke ned bagved. Flyt jer fra den. Kom nu. Og Malaise ud. Læs ud, ned på ægget. Ikke nu. Husk at kick. Godt. Ny Phoenix snart, og den skal bare dø af sig selv. Vær klar til barrier nu her. Den er meget vigtig, den rører hurtigt ned. Så det eneste, I skal, det er at flytte jer. Så jeg guider den en gang. Jo, ja. Du guider bare. Barrier, du kan gå full damage, kom så. Godt. Prøv, I skal bare flytte jer fra fuglen. Det er det eneste, I skal fra nu af. Og nå, så DPS på os. Men lige pas på. Men lige pas på. Ups, lidt væk. Hvis du rykker bossen lidt tilbage. Godt. Men Lise, I skal snart over på den der, og Rain skal også på den. Kasper, der kommer en ny finish til dig. Go. Over på ægget nu. Ægget, go. Kom, alle sammen. Så der kommer en ny finish til dig nu, Kasper. Yes. Et eller andet sted. Flyt jer fra det der gulvet. Kom nu. Flyt jer, flyt jer, flyt jer. Ja, jeg har set det. Den er finish. En eller anden. Jeg er på Huber. Eller MC. Kom nu, bare skyd fuglen eller andet, og flyt jer fra den alle sammen. Den er på Scooby lige nu. Barrier nu. Nu. Full barrier. Godt. Og
så flytter jeg fra pitlands der. Og vi skal snart ud på ægget. Det skal være der, det der kiks der. Godt, ud på æg nu. Æg, vi lige går. Æg. Vigtigt. Godt. Ny Phoenix lige om lidt. Jeg er klar til at fulde dig på den. Fuld damage i venstre. Phoenixen. Kom, dræb fuglen. Og hvad hedder det? For bossen i fase. Kom, dræb fuglen. Alt hvad I kan. Og flyt jer. Og Melise, vi er gode på fuglen lige om lidt. Godt, fuld. Go. Ikke gå ind på den selvfølgelig, Melise. Når ægget kommer. Ægget, kom. Ned med dig. Hurtigt. Husk også, når I er oppe i løbet, tæt på jorden. Restraint. Nu skal I ikke dø til fallen damage, hva'? Lidt sidst, stille. Prøv at, I kan godt udnytte det her ude også, når I skal op i luften. Please udnytte hele rummet. Men ikke overdrive. Udnytte rummet bag ved bossen, Melee. Så når vi bliver stået op med det, så går vi bag ved bossen. Ish. Ja. Oh, thank you, DJ Warriors, Blatters, Mechanics, Rothold, det hilder mig bra. Og skyen, ikke? Og skyen, ja. Skyen reducer jeres HP hver stack med 10%. 4, 3, 2, 1. Kom så, gå ind til Optiken. Stormor, go. Phoenix. Den bliver bare kitet nu, eller hvad? Den skal bare kites nu. Gravity Labs, den står stille i luften nu, Kasper. Okay. Uden at hele. Udnytte det hele. Ikke for højt op. Så Kasper, du går bare i nærheden af den Phoenixen, ikke? Så du kan klare den ud af. Ja. Jeg fik nogle stacks, så det gør, at jeg kommer til at dø, så det skal være en plads på. Og Gravity Labs ends. Så skal I ikke være for højt op nu. Ikke for højt op, så det tager meget fall damage. Godt. Ny Phoenix. Stor mig. Flyt dig fra den, og flyt dig fra en eller anden. Den kan jeg ikke tage, eller... Den kan jeg ikke. Hvorfor er det, man lige har skudt på den? Hold flyt jer! Flyt jer! Flyt jer! Jeg er næsten oppe på flyt. Jeg kan bare ikke slå to. Jeg har den. Den skal vi op. Skal jeg hive en? Ja, bare hiv. Flyt jer. Vi skal vildt lidt bare nuke bossen, og så kite de der Phoenixes. Kan man ikke, nej. Boss. Og kite de nye Phoenixes. Det er det vigtigste. Jeg går lige bag om bossen, mand. Det er super godt, det her. Bare stille og roligt her, så er det fucking easy kill. God interrupts, kom nu, god interrupts. Jeg tager Phoenixen herovre, jeg kommer med liv igen. Gravity Labs, bare spil det her ordentligt, så det er easy kill. Udnyt det hele. Spil den sikkert. Please don't grieve. Jeg tager den til højre på toget her. Og løber med Phoenixen. Bare lave noget skadesnummer på bossen. Har vi nogle healer nede ved Melisen? Bare lad være med at grieve hinanden. Please lad være med at grieve. Og få kajtet de der fucking Phoenixes væk. Godt. Go. Flyt jer fra fuglen, ikke også? Gør hvad I kan. Og bare... Hunter traps kan I også godt smide, jo også, for hjælp. Og der er så mange. Tag bossen, kom. Good job, boys. Godt, der er en der. Det er altså. Godt spille, alle sammen. MANG! Ej, okay, rolig. Godt at se, boys. Godt at se. Og selvfølgelig double hunter chest igen. Vi skal ikke lide jo. Helt clear uden defender tokens. Det er for sindssygt, jeg får aldrig tier. Ved det nok, eller hvad? GG. Hvad hedder det? Så er det gruel. Nice løn. Hvad får du tage den nu?